så gør vi ham. Man kan nemlig ikke begrave ham. Det er sådan, at jorden i regnskoven er meget mudret, og derfor så kan man ikke grave en dyb grav. En overfladisk grav, det er altså helt med rovdyr, og når rovdyrene de kommer for tæt på, ja, så kan man altså risikere at dø. Det er nogle meget store rovdyr, der er i regnskoven. Derfor så tager man simpelthen sit vildt, stopper ham i et net og sejler efter en kano med ham. På den her måde, så bliver han altså stille og roligt stille, så der kommer han tilbage. Og så tager han altså med tilbage i deres landsby og dekorerer ham stuen som en slags ære for døden. The Puranas is like an obituary for the native Indians in the rainforest. They'll start, if our uncles die, we would place him in a net and then we'd take him into the water and we'd be in the water while we were going in a canoe. And then once all of the bones were stripped from flesh, you take the bones to your village, decorate them, and you can place them in your living room as an honor to the dead. Så vi kan se, så er det altså slet ikke så vildt, som man har hørt om med piratfisk. Der er mange myter om, at en piratfisk kan æde en hel ko på under 5 minutter. Der er så fiser på, det stemmer ikke, og det er heller ikke ligesom på film. De kan ikke blive over en halv meter langt, og de kan ikke få hverken røde øjne eller lyser, og de spiser heller ikke bambiner med store bryster. De spiser altså på rådsler, og det er slet ikke så store.